i plus 9 på SDU Skivefjord. Og ved siden af der sidder Alexander. Goddag, Alexander. Hvad laver du i din fritid? Jeg spiller og ser film. Hvornår plejer du at tage fra hjemmefra til at komme i skole? Jeg plejer at det kl. 8. Og hvad tid plejer du så at være herude som cirka? Ja, 5 minutter i halv. Hvordan ser din tirsdag ud som til hverdag? Der plejer vi kreativ, sammen at de har fag. Så plejer vi dagen af med musik. Hvor plejer du at være som regel? Ja, det er forskelligt. Hvad tid plejer I at have fri? Om 2. Og plejer I at få fri præcis kl. 2 oppe i klassen, eller kører I fra skolen kl. 2? Så vi får fri kl. 2. I får fri kl. 2. Okay.